Jeg skal nu samle masker op til mit ærme. Så jeg tager garnenden i min hånd, og så skal jeg altså starte heroppe, hvor stroppen blev syet fast. Så jeg tager nu min pind, og så går jeg ind i masken her, slår garn om og trækker med igennem, og så strammer jeg lige lidt til. Så nu går jeg ind i masken, der er lige under her, slår garn om og trækker med igennem. Så nu har jeg altså samlet 2 masker op. Sådan fortsætter jeg bare, så jeg går ind i masken under og trækker garn med igennem. Jeg skal nu i gang med at lave udtagning på mit ærme, og her starter jeg lige med at strikke en retmaske. Jeg skal nu ned og fange lænken, der ligger hernede imellem de 2 yderste masker på begge mine pinde. Så der tager jeg højre pind ned og fanger lænken, og så med venstre pind går jeg ind her. Nu skal jeg strikke lænken ret, og den kan altså godt være lidt svær at få fat i. Så har jeg lavet en udtagning. Så strikker jeg lige en ret mere, og så skal jeg ned i lænken igen, som jeg sætter op på min venstre pind, og så strikker jeg den ret. Og sådan fortsætter jeg bare de antal gange, der står i min opskrift. Så. Man kan genkende udtagningen på, at der kommer sådan et lille kryds hernede, hvor der ved retmasken er de her V'er, som man kan se her. Jeg skal nu i gang med at lave vendepinden for at forme mit puffærme. Og her gør jeg brug af teknikken, der hedder German Short Rows, hvor jeg nu har strikket det antal retmasker, der står, jeg skal i opskriften, inden jeg vender mit arbejde. Og nu vender jeg så mit arbejde, så jeg har det fra vrangsiden. Og når man laver den her teknik, så løfter jeg en maske af pinden, hvor jeg tager den hen på min højre pind. Og så tager jeg mit garn her og trækker henover. Så nu ligner det altså, at jeg har 2 masker her, men det er altså bare en maske stadigvæk. Nu strikker jeg så det antal vrangmasker, der står, jeg skal, inden jeg vender mit arbejde igen. Jeg har nu strikket det antal vrangmasker, der stod, jeg skulle, så nu skal jeg vende mit arbejde igen. Så jeg snor det lige rundt, så jeg har det fra retsiden. Og på samme måde som før, så tager jeg min højre pind ind i masken og løfter den af, og så trækker jeg mit garn henover. Og så strikker jeg bare videre med retmasker nu fra retsiden. De her vendemasker kommer altså til at ligne 2 masker, men det er 1 maske. Så den skal strikkes som 1. Så jeg tager min pind ind, og så skal jeg have den igennem her. Og så strikker jeg bare den ret, ligesom alle andre masker. Og så lægger den sig ind, så den kommer til at ligne en ret maske. Jeg har nu strikket de antal centimeter, jeg skulle i mit ærme, så nu skal jeg i gang med at lave indtagninger. Og det gør jeg ved, at jeg strikker 2 masker sammen ret. Så i stedet for at jeg går ind i 1 maske, så går jeg altså ind i begge masker, fanger garnet og strikker ret. Sådan. Så jeg går ind i 2 masker i stedet for 1,
og strikker dem ret. Jeg skal nu i gang med at strikke min I-cord kant på mit ærme, og her har jeg altså først lige strikket en halv omgang retmasker, så jeg starter på min I-cord kant nede under ærmet. Og for at kunne lave den her kant, så skal jeg starte med at slå 4 masker op med strikket opslag. Og det gør jeg ved, at jeg strikker en retmaske, hvor jeg lader den blive på her, og så sætter jeg den drejet tilbage på min venstre pind. Så der tager jeg venstre pind og går ind i masken sådan her. Og det er vigtigt, at de her masker ikke bliver for stramme. Så tager jeg min højre pind ind i masken her, strikker den ret, lad den blive på, og så tager jeg min venstre pind ind igennem her, så den kommer drejet tilbage på. Så har jeg altså slået 2 masker op. Skal jeg lige fange den. Strikker jeg ret igen, og sætter den drejet på venstre pind. Så har jeg slået 3 op, og så går jeg ind i masken, strikker den ret, og sætter den drejet tilbage på venstre pind. Sådan. Så har jeg slået 4 masker op med strikkeopslag. Nu skal jeg i gang med at strikke den her kant, og der skal jeg strikke 3 retmasker og lave 1 indtagning. Så der starter jeg med at strikke 3 retmasker. Så har jeg strikket 3, og nu skal jeg lave en indtagning. Og det skal være en drejet, 2 drejede ret sammen, så der går jeg altså ind i det bagerste maskeled her, og strikker dem ret. Sådan. Nu flytter jeg de her 4 masker tilbage på min venstre pind. Og så starter jeg forfra med, at jeg strikker 3 ret. Og så skal jeg lave en indtagning, hvor jeg går om i det bagerste maskeled og strikker 2 drejede ret sammen. Så. Jeg har nu strikket min I-cord kant og været igennem de sidste masker her, så dem sætter jeg lige over på venstre pind. Og så skal jeg have lukket masker af, så jeg kan sy min kant sammen. Så det gør jeg bare, som jeg normalt vil gøre. Jeg strikker 2 ret, tager venstre pind ind i den første maske og trækker henover. Strikker en ret mere, tager venstre pind ind i den bagerste maske, trækker henover, fortsætter. Så bryder jeg lige mit garn, og der må man godt lige have en god længde, da man skal sy kanten sammen. Så der trækker jeg snoren igennem lykken. Så ser min kant nu sådan her ud på mit ærme, og jeg er nu klar til at sy den sammen her. Jeg skal nu sy min I-cord kant sammen, og den ser altså sådan her ud lige nu. Og jeg har min tråd her med min nål, som sidder i den yderste maske her, hvor vi lukkede masker af. Så nu tager jeg min nål og stikker ind i den yderste maske på den modsatte side. Og så strammer jeg til. Nu går jeg så ind i den næst yderste maske herhenne, hvor min garnende sidder fast. Strammer til. Og så bevæger jeg mig over i masken, der er lige nedenunder den yderste kantmaske her. Sådan fortsætter jeg bare, så jeg hele tiden går en maske ned.
Så nu skal jeg bare lige have hæftet enden, og så er den syet pænt sammen.